Hej, jeg sidder her med Oliver og Hanna, og vi skal svare på jeres spørgsmål om kærlighed, I har sendt ind. Kære hjerterum, jeg kan ikke finde ud af at tale med drenge. Jeg bliver bare helt vildt genert og siger bare, det er et problem med alle drenge. Men der er særligt én dreng, hvor jeg bliver meget genert. Hvad skal jeg gøre? Mange hilsner, den generte. Hanna, har du prøvet at blive genert, når du skulle tale med nogle drenge? Hvis der er en dreng, jeg synes var lidt pæn, eller var lidt vild med, eller, så kunne godt jeg blive sådan lidt genert. Hvis han begyndte at snakke til mig, så tænkte jeg sådan, hvad skal han sige-agtigt? Oliver, har du prøvet, at der var nogle piger, der var lidt generet over for dig? Der måske havde svært ved at tale med dig? Ja, jeg har faktisk prøvet det, når man sådan står og snakker med en pige, og så man går over til sin dreng og siger, okay, hende der, hun er helt væk i det, Oliver. Og så står man sådan, ej, tror du det? Og sådan, ja, så ved man ikke rigtig, hvad man skal gøre. Og så næste gang, så bliver man måske selvgenert, når man skal snakke med en, fordi hun er måske meget sød. Hvad skal man så gøre der? Så jeg synes, hun skal prøve at hele tiden holde en samtale i gang og hele tiden spørge ind til ham, hvad han sådan foretager sig. Så man kunne egentlig også godt sige, man kunne også godt sådan forberede lidt nogle spørgsmål. Kunne man ikke det? Jo. Altså man lige sådan kunne øve sig lige foran spejlet og så være sådan, okay, der er de her tre spørgsmål. Hvis jeg nu går i panik, så har jeg dem. Ja. Så rådene herfra er, at du kunne prøve at forestille dig, at det var din bedste ven, du talte med. Og så måske lige forberede et par spørgsmål inden, sådan, så det var, når du gik i stå og sagde, så havde du et eller andet, du kunne spørge om. Tak for rådene. Ja, det var så lidt. Så lidt.